fra OECD. En flok store, flotte racehøns i haven, så er omeletter og spejlæg altid en mulighed på menuen. Det ved Tanja Pedersen fra Tølløse og tusindvis af andre hobbyhønseavlere. Vi andre må nøjes med appetitten, for loven tillader kun, at hønseejerne selv spiser æggene. Jeg har 2 racer. Den ene ligger chokoladebrune æg, og den anden race ligger turkisfarvet æg. Og det er jo lidt sjovt måske at få et grønt æg serveret på morgenbordet, en sådan kedeligt hvidt æg. Æggene er salmonella-kontrolleret helt efter reglerne, men alligevel må Tanja Pedersen, som alle andre med racehøns som hobby, ikke sælge de overskydende æg videre. Ja, hun må ikke engang forære dem væk. Selvom jeg får salmonella-testet mine æg 9 gange årligt, som man skal, og får lavet gødningsprøver af hønsenes afføring, så må jeg stadigvæk ikke sælge mine æg, fordi de kommer fra racehøns. Men hvis jeg køber en aflagt burhøne, så må jeg gerne sælge æggene. Det giver ingen mening. For selv med statsgaranteret salmonella-fri æg i kurven, skal hobbyhønseejerne opfylde yderligere et krav, forklarer specialkonsulent i Fødevarestyrelsen, Annette Perve. Deres dyr, som de bruger til at lægge æg, de skal stamme fra et godkendt rueri. Man skal vide, hvad forældrenes status for salmonella er. Men måske er hjælpen på vej fra allerhøjeste sted. Fødevareminister Mette Gjerskov blev forleden i en debat på Facebook gjort opmærksom på problemet og har sat Fødevarestyrelsen til at finde en løsning. Jeg synes også, det er mærkeligt, at de her mennesker ikke vil kunne sælge deres æg. Fødevarestyrelsen anslår, at der er mellem 80 og 100.000 private hønsehold i Danmark. Det var Asger Ellekrog, der havde lavet historien her.